Hvordan fik du ideen til Fort Jackson så? Ideen opstod, fordi jeg lavede nogle velgørenhedskoncerter for Dansk Folkehjælp sammen med to sangerkollegaer. Vi kaldte de tre tenorer fra Kolding. Det var Kurt Ravn og en, der hedder Kenneth Ørsø og mig. Og vi skulle lave nogle, vi har lavet for dem i mange år, de her koncerter. Og så fik vi den idé i forbindelse med deres 50-årsjubilæum, Fort Jacks 50-årsjubilæum, at vi ville lave et Fort Jacks medley, selvom vi kun var Three Jacks. Og så valgte vi seks af deres bedste sange, synes vi, og sammensætte det her medley. Og folk gik fuldstændig amok til de her koncerter. Der kunne jeg mærke med det samme, at der var altså en glæde og en begejstring over de her Fort Jacks sange, som ikke bare var tilfældig. Og så kontaktede jeg Tivoli og spurgte, om de ville være med til at lave sådan en teaterkoncert, hvor vi sang nogle af sangene og fortalte historien, og det ville de gerne. Stillede glassalen til rådighed i nogle perioder. Og så stod jeg der med en god idé og en jack. og så ringede jeg først til Jesper Lohmann, fordi det var fra starten min idé, at jeg ville have nogle gode, stærke skuespillere med os, så fordi vi også ville fortælle historien i spillescener og fortællescener. Altså gode skuespillere, som også havde gode stemmer. Og der vidste tilfældigvis, at min manager havde set Jesper i en Kjell Pedersen-kammeret. Og der vidste vi, at han kunne synge, selvom han gik og prøvede at skjule lidt. Så ringede jeg til Jesper og spurgte, om han kunne tænke sig at være med i sådan en Four Jacks-forestilling. Og det ville han heldigvis gerne. Og så foreslog han, at jeg skulle ringe til Jesper Asholdt. Jeg sagde også, at du skal ikke ringe til Kjell. Og så ringede jeg til Jesper Asholdt, og han ville også med på ideen. Og Kjell havde haft i tankerne lige fra starten. Men jeg synes lige, at jeg ville have lidt mere på plads, før jeg ringede til The Grand Old Man. Så, eller The Grand Man. Så ringede jeg, da de to andre mere eller på plads, så ringede jeg til Kjell og spurgte, om han kunne være interesseret. Og det var han heldigvis. Så stod vi pludselig med drømmeholdet. Og så kontaktede vi ret tidligt i forløbet Adam Prise, som fik sin faste skrivepartner Jesper Malmose med ind. Og så skrev de et manuskript, som er genialt. Som virkelig fortæller historien, og så fik vi Susanne Brøgning til at instruere og koreografere det her show. Og så, som kan man sige, appelsinen i turbanden foreslog Tivoli, at vi brugte Tivolis Big Band som backup. Og så var alle sejlsat til en kæmpe succes, det må man sige, det er blevet. Jeg spørger så, hvordan var det at spille den lidt krævende rolle som Ben Werther, hvor du skulle spille fuld det meste af tiden? Jeg spiller ikke fuldt det meste af tiden. Der er jo enkelte scener, hvor vi ligesom markerer, at han havde et stort alkoholproblem. Men ellers er det en kæmpe fornøjelse. Altså, jeg har jo sat mig ind i, hvordan han var, og set en masse optagelser for Danmarks Radio og sådan noget. Og han var jo en super person, og fuld af skæg og ballade, og bare på en eller anden måde blive lidt et samlingspunkt for de der Four Jacks. Han har haft en stor personlighed, og det jeg prøver at være så tro mod hans den person han var som jeg kan, og prøver også at synge lidt ligesom ham. Og så har han jo lidt goodwill med sig i forhold til de andre. Kjeld, hvordan var din reaktion, da Stig ringede til dig? Jamen altså, de sagde til mig, at jeg skulle da lige gå og tykke lidt på det og tænke lidt over det, så det behøver jeg ikke, det vil jeg meget, meget gerne. Fordi jeg er jo vokset op med, jeg er jo den eneste af os, der er vokset op med Four Jacks. Og var stor fan dengang af Four Jacks. Ikke mindst det, de lavede deres mandalaje, som jeg synes var helt genialt. Det synes jeg stadigvæk. Og jeg var især stor beundrer af Paul Rudi, så og få lov til at spille Paul Rudi, det var jeg utrolig glad for. Ja, I regnede med, at det blev så stor en succes, som det faktisk er blevet. Ja. Ja, lige fra starten har jeg simpelthen mærket, at det her det blev en kæmpe succes. Da alle de her brikker faldt på plads, og jeg som sagt, vi fik samlet drømmeholdet hele vejen rundt, der vidste jeg, at det kunne kun blive en succes. Der er jo nogle gange, man tager fejl, men altså den her, den havde jeg simpelthen, der kunne jeg mærke helt ned i maven, at det ville blive en, og så er det dejligt, vil jeg sige, og det er faktisk ikke så ofte, det sker, at få lov til at lave en forestilling, som både er en kæmpe publikumsucces, og også en anmeldersucces,
Fordi anmelderne kunne også godt lide den, og det er faktisk rigtig rart at få lov til at prøve det. Jeg har ikke prøvet så tit. Hvorfor tror jeg, de har valgt den sang, som den satte havde i en bundegård? Det er jo en børnesang. Ja, det nu skal man huske, at den er fra en revy. Og den er jo lavet sådan lidt frækt. Ja. Og det passer jo til en revy, og specielt en cirkusrevy på det tidspunkt. Der skulle være sådan lidt frækt i den. Og de var jo også, de var jo nogle halvfrække drenge, ikke? Så jeg tror, de synes, det var skæg at få lov til at lave lige præcis det. Og så må man jo sige, at John Mogensens arrangement af den gør jo, at den swinger helt fantastisk. Børnesang eller ikke børnesang, den swinger jo altså bare sådan, at man kan ikke lade være med at skrue med. Og så er det er jo meget skæg tekst. Ja. Det er det. Og sød. Og sød og fræk og sjov. Sød og fræk og sjov. Ja. Hvad er jeres egen favoritsang med Four Jacks? Ja. Nå, det er svært. Det er Jean Sikker fra aften til aften, som et kom. Altså, det er sådan meget forskelligt. Den ene aften, så er det den. I går var det, der kunne det godt gå hen og være. Altså, potpourriet vi laver altid rigtig sjovt. Ja. Men sådan fra sang til sang, altså det er jo skønt at synge Mandalay. Jeg nyder at synge Mandalay hver. Ja, det er simpelthen super fed. Ja, det skal også gå så. Men det er sgu også sjovt at lave, hvad hedder den sidste der, hvor, med 76 som bruger. Ja, der er det hele, det kører, ikke? Og der er sådan, sådan skidt. Jamen det sker, fordi det har jeg nævnt et par gange, at... Stig og Kjeld, hvordan kan I holde koncentrationen? Veninde, når I synger både på dansk og engelsk. Jamen, det er også rigtigt. Vi har den der, hvor vi kriges lidt, hvor vi er oppe og slås lidt om, skal det være på dansk eller engelsk. Jamen, ja, de første gange skulle man også virkelig holde tungen sådan lige i munden for at koncentrere sig om at synge sin egen tekst, og ikke ryge med på den anden. Fordi, men det er jo netop, altså den sang ligger jo i virkeligheden på det tidspunkt, selvom det i historisk set er det et forkert tidspunkt, den ligger på, men den ligger... I er bygget op i dramatisk, ligger den det helt rigtige tidspunkt, for det er lige der, hvor de bliver uenige, og så er det oplagt til et mylderi, ikke? Så derfor udløser den også latter hver gang, at den bliver præsenteret. Skænderi. Nu råber de højt, og så finder vi nummer for. Så siger Peter Grave op, damer her, hvor er Jacks med mylderiet på Bavns? Den tager kejler hver aften. Ja, så står de det hele. Og det er så netop for at illustrere, den lille krig, der var, at vores forfattere, Adam Prise og Jesper Malmose, har lagt det ind, sådan at vi synger hver sin ting. Jeg holder på det engelske, og Stig især holder på det danske. Ikke? Ja. Fordi Paul Rudi havde jo den der ambition om at komme lidt ud i Europa, hvad de også havde muligheden for, fordi de var så gode, at de uden tvivl ville have klaret sig også i udlandet. Ja. Men der var jo lidt forskellige interesser, som ville have. Hvordan fandt I ud af at hedde De Tre Bodhorn? Jamen, det var vist en tilfældighed, tror jeg nok, fordi de stod og skulle deltage i et eller andet show, og så er historien den, at John Mogensen så bare lige slynger ud De Tre Bodhorn, sådan for sjov, og den griber konferencieren og præsenterer dem som De Tre Bodhorn. Og Paul Rudi, han er simpelthen, han kan overhovedet ikke holde masken. Han griner hele vejen i nummeret, så det gør vi så ikke. Vi prøver på at synge med alvorligt. Men illustrerer det her grin ved, at jeg griner meget, når Stig eller John altså foreslår det navn. Men det er kun brugt én eneste gang ved den lejlighed. Så blev det aldrig brugt mere, fordi Paul Rudi, han døde simpelthen af grin. Hvor lang tid vi turnerer med showet, og kommer der en forestillelse? Uha! Altså, vi skal turnere resten af måneden her. Vi laver 19 forestillinger rundt omkring i landet her i maj måned. Og så skal vi faktisk tilbage i Tivoli igen i september måned og spille vores fjerde periode i Glassalen. Ja. De første par uger af september. Og hvad der så sker efter den periode med Four Jacks, de nye Four Jacks, eller med os fire, det ved vi ikke endnu. Nu nyder vi bare, at vi er sammen. Ja. Tusind tak skal I have. Selv tak. Selv tak.